Det er kampen om sølvmedaljerne i sag, det tør jeg godt sige allerede her midtvejs i sæsonen. Når Inter altså møder Napoli 2 uh, mod 3 i tabellen. Uh, og det er selvfølgelig en kamp, som man kan streame ganske gratis inde på unibet.dk, uh, ligesom man kan med de i serie, kan man også La Liga. Og det her det er ugens udvalgte kamp, det betyder, at hvis man live på kampen, så får man altså en profit boost på sit, uh, sit første live på 25 procent. På 25 procent? Ja, så hvis man, vi har lidt pre-match-spil her, men man kan selvfølgelig uh, spille nogle af Og ved du, hvordan man så eventuelt kunne gribe det an? Man kan spille det, vi foreslår lige nu, ja. og så kan vi lige se kampen, fordi jeg foreslår at det spil, der hedder under to mål, altså 0 eller 1 scoring, så ja. får du også 3 15 i vinst, to kasser, så får du retur. Napoli har spillet 0-1 og 1-0 i deres seneste to opgør, her hvor vi sidder og optager. Inter tabte 1-0 mod Tottenham, tabte 1-0 mod Juventus, 0-0 ved pausen i begge. Og de sidste tre gange, de her to har mødt hinanden, sluttede det 0-1, 0-0 og 0-0. Så hvis man nu vælger den her variant og kyler et indsats på det, inden kampen går i gang, og så sidder man og satser på, at der ikke sker et hugende hak de første 20 minutter, så er Otte dalet så meget på det og hævet så meget på over, over to, at man kan dække sig af og vinde, uanset hvad der sker. Det er da vejen at okay. gå. Så er der lidt. Jeg går fuldstændig samme vej som dig. Jeg, tager bare lige, jeg tager lige et halvt mål mere med i ligningen. Du får kun gevinst ved 0 og 1 mål og penge tilbage. Jeg får også gevinst på to mål, så jeg spiller under to og mål. Jeg tror desværre ikke, at det bliver en mål, øh, en målfest, men derfor kan det jo godt blive en forrygende fodboldkamp. Og sidde, det kan det da chance. Og sidde at øh, se på, når Inter altså møder Napoli.